Velkommen til CityBreaks i Europa, som er en podcastserie, der bidrager med fakta og rejsetips som inspiration til CityBreaks og weekendture i Europa. Denne episodes rejsemål er først reelt oplevet, hvorefter podcastepisoden er organiseret og fortalt af mig, Torben Olmgaard via Vonair. Der er udgivet en tilsvarende udgave af podcastserien på engelsk med titlen CityBreaks in Europe. God fornøjelse. Episode 2. Wrocław i Polen. De følgende emner omtales i denne episode. 1. Fakta om Wrocław. 2. Præsentation af Wrocław. 3. Byens historie. 4. Turismen i dag. 5. 15 rejsetips i Wrocław. 6. Bonus. Hvordan kan en citybreak i Wrocław forløbe? 7. Polen besøges også i andre planlagte episoder. 8. Næste episode. Og denne episode er dedikeret til min datter, Stephanie. Indledning med nogle fakta om Wrocław. Wrocław, som på tysk hedder Breslau, er Polens fjerde største by med et befolkningsantal på knap 700.000 i 2023. Byen er den regionale hovedstad i Nederslesien i det sydvestlige hjørne af Polen. Byens store net af busser og ofte ældre sporvogne gør det nemt for besøgende at komme rundt i byen, som er bygget op langs med floden Oder. Der er mere end 130 broer og ca. 350 dværgskulpturer i Wrocław. Broerne er blandt byens hovedattraktioner, i det broerne strækker sig over Oder og flere af flodens mange afgreninger og kanaler. Dværgskulpturen er en unik del af Wrocławs offentlige kunstscene, i det hver enkelt skulptur skildrer en profession, hobby eller karakter. De er små i størrelse og ofte svære at finde, men de er blevet et elsket symbol på den gamle bydels alias Stare Miasto, charme og særpræg. Vi præsenterer episodens emne, Wrocław. Wrocław er en by med en rig og kompleks historie, der strækker sig over tusinde år. Fra sin tidligere begyndelse som en slavisk bosættelse via tiden som en tysk by, kendt som Breslau, og til sin moderne status som et levende kulturelt og økonomisk centrum, har Wrocław gennem sin historie gennemgået mange ændringer og udviklinger. Byens historie. I det følgende berettes om Wrocławs historie i en mere detaljeret udgave. Vi begynder med Wrocławs tidlige historie. Det tidlige vidnesbyrd om menneskelig bosættelse i det område, der nu hedder Wrocław, går tilbage til forhistorisk tid med opdagelsen af flintredskaber og dyreknogler fra den palæolitiske æra. De første permanente bosættelser i området blev etableret af den slaviske stamme af sleserne i det 9. århundrede, som kaldte bosættelsen Vratislavien. I det 10. århundrede indlemmede Piast-dynastiet, som herskede over den tidlige polske stat, Wrocław i deres territorium, og byen voksede i betydning som et centrum for handel. I løbet af denne tid blev byen kendt for sine stærke fæstningsværker og den strategiske placering langs floden Oder. Vi fortsætter med middelalderen. I det 13. århundrede fik Wrocław byrettigheder og blev et vigtigt centrum for handel og industri i regionen. Byens velstand blev yderligere forstærket af dens medlemskab af Hanseforbundet, et magtfuldt handelsnetværk, der dominerede store dele af Nordeuropa i middelalderen. I løbet af det 14. og 15. århundrede fortsatte Wrocław med at vokse og udvikle sig med opførelsen af nye kirker, markeder og andre offentlige bygninger. Byen var også hjemsted for et blomstrende samfund af kunstnere, forfattere og intellektuelle og spillede en vigtig rolle i det kulturelle liv i Polen. Du lytter til CityBreaks i Europa, en podcastserie med fakta og rejsetips som inspiration til citybreaks og weekendture i Europa. Vi er nået frem til den moderne æra. I det 16. århundrede blev Wrocław en del af det habsburgske imperium, som herskede over store dele af Centraleuropa. Byens befolkning fortsatte med at vokse, og den blev et vigtigt centrum for den protestantiske reformation, hvor mange fremtrædende teologer og lærde boede og arbejdede i byen. I det 18. århundrede blev Wrocław en del af Preussen og blev omdøbt til Breslau. Byen gennemgik en periode med hurtig udvikling og modernisering med opførelsen af nye bygninger og infrastruktur, herunder de imponerende broer over Oder og det monumentale rådhus.
Under 2. verdenskrig blev Wrocław stærkt beskadiget af allierede bombetogter og blev efterfølgende overtaget af sovjetiske styrker i slutningen af krigen. Wrocław blev sidenhen indlemmet i Polen, og den tyske befolkning blev fordrevet. Vi er nu ved efterkrigens genopbygning. I årene efter krigen gennemgik Wrocław et massivt genopbygningsprogram, hvor mange af dets historiske bygninger og vartegn blev restaureret til deres tidligere glans. Byen blev også et vigtigt centrum for industri og teknologi med etablering af adskillige fabrikker og forskningsfaciliteter. Turismen i dag. På trods af en tumultarisk fortid er Wrocław nu en pulserende by, og i de senere år er Wrocław dukket op som et populært turistmål, der er kendt for sin smukke arkitektur, pulserende kulturscene med mange teatre, festivaler, museer og spillesteder, samt for byens rige historie. Besøgende kan udforske byens mange historiske vartegn, herunder den storslåede markedsplads, alias Rhyneck, Sankt Elisabeths kirke i gotisk stil og den imponerende Centennial Hall, alias Hagia Stulecia, som er designet af den berømte arkitekt Max Berg. Wrocław er også hjemsted for adskillige broer, talrige skulpturer af dværge, museer, gallerier og kulturelle institutioner, herunder Nationalmuseet, Wrocławs Moderne Museum og det polske teater. Udover de kulturelle attraktioner er Wrocław også kendt for sine fremragende restauranter, caféer og barer, der tilbyder besøgende en bred vifte af spise- og nattelivsmuligheder. Her kan tilføjes, at flere barer specialiserer sig i velsmagende mikrobrygget øl til yderst fornuftige priser. Centrum af Wrocław, alias den gamle bydel, Stare Miasto, er bestemt et besøg værd, og et stort netværk af busser og sporvogne hjælper nemt de besøgende rundt. Husk venlig, at et kamera er også en god rejseledsager. 15 rejsetips i Wrocław. 1. Wrocław Market Square alias Rhyneck. Denne travle plads er hjertet af Wrocławs gamle bydel og er omgivet af historiske bygninger med fantastiske facader. De mange farverige huse og rådhuset i gotisk stil gør det til et populært sted for både de lokale, for turister og fotografer. Desuden er der mange sjove dværgskulpturer i den gamle bydel. 2. St. Elizabeth of Hungary Roman Catholic Parish. Denne gotiske kirke af røde mursten er et af de mest ikoniske vartegn i Wrocław. De indviklede detaljer på ydersiden og de betagende farvede glasvinduer indeni tiltrækker fotografer. Kirketårnet i St. Elizabeth of Hungary Roman Catholic Parish byder på en fantastisk udsigt over byen fra oven. 3. Cathedral of St. John the Baptist. Denne imponerende gotiske katedral er et af de mest genkendelige vartegn i Wrocław. Kirken ligger i Ostrów Tomski, som er den ældste bydel af Wrocław. Fra tårnet, der kan nås med en elevator, er der en spektakulær udsigt over byen og floden Oder. 4. Centennial Hall alias Hagia Stulecia. Denne massive betonkonstruktion er et UNESCO World Heritage Site og et mesterværk af modernistisk arkitektur. Det er et imponerende syn både inde og ude. 5. University of Wrocław. Universitetets hovedbygning er en imponerende nygotisk struktur med en fantastisk gårdhave. Det er et fantastisk sted at tage en pause og tage nogle billeder. 6. Ostrów Tomski. Dette er den ældste del af Wrocław og er hjemsted for noget af byens mest imponerende arkitektur. Det er også et fantastisk sted at tage en afslappet spadseretur og nyde atmosfæren. 7. Tomski Bridge. Denne fodgængerbro er et af de mest romantiske steder i Wrocław og har en glimrende udsigt over Oder og byens skyline. 8. Bridge of Penitence in St. Maria Magdalenas Katedral. Denne lille bro forbinder de to tårne i St. Maria Magdalenas Katedral og tilbyder et unikt udsigtspunkt over byens skyline. 9. Royal Palace. Dette smukke barokke palads er nu hjemsted for Wrocław City Museum og er det rette sted at lære om byens historie og kultur. 10. Sporvogne. Tag på tur med sporvognene, som har kørt siden 1877. Der er mange linjer, og de udgør en populær og nem måde at nå frem til seværdighederne på. 11. Sejltur på Oder. Tag en sejltur ned ad floden Oder, alias Odra, som løber gennem hjertet af Wrocław. Du vil være i stand til at se byen fra et unikt perspektiv og lære om dens historie undervejs. 12. Museum Panorama Racławiecka. Tag en guided tur i det berømte panorama af slaget ved Racławice, et massivt maleri, der skildrer et nøgleslag i polsk historie. 13. Wrocław Zoo.
Besøg den berømte Wroclaw Zoo, som er hjemsted for over 10.000 dyr fra hele verden. Her ses alt fra tiger til pingviner. 14. Wroclaw Cable Car. Tag en tur med Wroclaw gondolbane, som byder på en glimrende udsigt over Oder set fra oven. 15. Sky Tower Viewpoint. Sky Tower er en 212 meter høj skyskraber med 51 etager. På 49. etage har offentligheden adgang til udsigt over Wroclaw. Bonus. Hvordan kan det besøg i Wroclaw forløbe? Med tanker om Wroclaw nævnte historie følger her et program for, hvordan en citybreak i Wroclaw kan forløbe. Jeg ankom torsdag til Wroclaw Copernicus Lufthavn og hoppede straks på en bybus, der ville tage mig til hjertet af byen. Busturen gik glat, og jeg brugte det meste af tiden på at kigge ud af vinduet og beundrede landskabet, indtil vi ankom til centrum og dermed den gamle by, alias Stara Miasto. Så snart jeg ankom til Stara Miasto, fik jeg en fornemmelse af, at noget særligt var i vente. Byen summede med sin charmerende arkitektur og pulserende energi af spænding. Jeg havde planlagt at bruge 4 dage på at udforske byen, og som på lignende citybreaks var jeg fast besluttet på at få mest muligt ud af mit ophold. Efter at have tjekket ind på et udsøgt hotel i byens centrum, gik jeg ud for at udforske den gamle bydel, medbringende mit DSLR-kamera, et actionkamera og et bykort på en smartphone. På forhånd havde jeg plottet interessante steder ind på bykortet, og flere af disse vil fremgå af hjemmesiden. Min første stop var Rhyneck, den maleriske markedsplads i Stara Miasto. Pladsen myldrede af aktivitet, og jeg brugte timer på at gå rundt og betragte de mange farvefyldte, velholdte og smukke bygninger fra en svunden tid, for derefter rundt om på pladsen at søge efter flere af de talrige skjulte skulpturer af dværge. De farverige bygninger, charmerende caféer og hyggelige butikker skabte den perfekte baggrund for mine fotografier. Jeg besøgte også Bridge of Penitence i Katedral Maria Magdalena og nød deroppe fra den smukke udsigt over Rhyneck og Stara Miasto. Senere på dagen spiste jeg på en hyggelig restaurant og sluttede aftenen af på Marinka Pivo i Aperitivo, som tilbød stor udvalg af velsmagende mikrobrygget øl. Fredag fortsatte jeg med at udforske byen. Jeg besøgte flere parker og tog forskellige sporvognsture gennem blandt andet Stara Miasto og hen over de mange broer over floden Oder. Til fods krydsede jeg Tomske Bridge, en smuk bro, der er kendt for at være et sted for forelskede unge par, der, som indledning til et langt og lykkeligt liv sammen, fastlås og hængelåse påførte deres navne til broen. Jeg besøgte Katedral of St. John the Baptist i Ostrotomski, som er den ældste bydel i Wroclaw. Katedralen har en elevator, der fører op til et af kirketårnene, hvorfor man kan nyde en fantastisk udsigt over Oder med Stara Miasto i baggrunden. Her blev begge kameraer virkelig sat på en prøve. Senere på dagen besøgte jeg Hala Stulesia, og i den bagvedliggende park finder man multimediefontænen og den japanske have. Derefter tog jeg kabelbanen hen over Oder, mens actionkameraet atter kom på arbejde. Jeg spiste på en hyggelig restaurant og sluttede dagen på Ale Brovar, som tilbød adskillige fremragende hjemmelavede mikrobryg. Lørdag var det tid til at besøge Sky Tower Viewpoint, som er en skyskraber med en fantastisk udsigt over Wroclaw, som nærmer sig 700.000 indbyggere. Udsigten fra toppen var betagende, og jeg brugte noget tid på at beundre byens skyline, tage billeder og filme panoramaudsigten. Det kan anbefales at ankomme til billetsalget i god tid for at booke adgang til Viewpoint på et bestemt tidspunkt senere samme dag. Jeg besøgte også Wroclaw Lowny, hovedbanegården, som imponerede mig med sin utrolig smukke arkitektur og med flere internationale togafgange. Jeg krydsede desuden mange broer til fods for at forevige utallige motiver via kameraet undervejs. Dagen sluttede med fastfood for at have mere tid til at besøge Pinta, som tilbyder et meget stort udvalg af lækre mikrobryg. Søndag tog jeg mit kameraudstyr med en sidste tur for at indtage atmosfæren på markedspladsen alias Rhyneck. Fortsat meget imponerende. Efter at have tjekket ud af mit hotel, tog jeg bussen til lufthavnen. Da jeg forlod Wroclaw, følte jeg mig taknemmelig for de utrolige oplevelser, jeg har haft under mit ophold. Byen havde klart overgået mine forventninger, og jeg vidste, at det næppe var mit sidste besøg her. Da jeg gik ombord på flyet til hjemturen, lovede jeg således mig selv, at jeg ville vende tilbage en dag for at udforske mere af denne smukke og pulserende by. De mange gode minder fra en fantastisk citybreak til Wroclaw er for evigt gennem adskillige gode fotos og videoer, som jeg føler behov for at dele med andre rejsende på en hjemmeside, og især fortælle historien om besøget i Wroclaw i denne podcastserie med rejsetips om citybreaks og weekendture i Europa.
Denne episodes rejsemål er først reelt oplevet, hvorefter podcast-episoden er organiseret og fortalt af mig, Torben Wolmgaard, via Vonair. Tak fordi du lyttede med. Du inviteres hermed med til en ny episode af denne podcastserie, der bidrager med fakta og rejsetips som inspiration til citybreaks og weekendture i Europa. Husk, livet er en rejse og ikke en destination. Polen besøges også i andre planlagte episoder. Polen er emnet i episode 1, og i talende stund er der i denne podcastserie fra Vonair planlagt yderligere 3 episoder med rejsetips som inspiration til citybreaks og weekendture i Polen. Episoden vil dække følgende spændende byer: Warszawa, Krakow og Gdansk. Desuden er der planlagt 3 episoder med museerne, Wisławska Saltmine og Auschwitz-Birkenau samt det europæiske solidaritetscenter. Der er således flere episoder med citybreaks og weekendture i Polen at se frem til. Næste episode. Tak fordi du lyttede med, og forbliv gerne på kanalen for dette podcast show til episode 3 med Wales som emne. Denne episode om Wrocław er dedikeret til min elskede Stephanie, den ældste datter, der hver dag arbejder ihærdigt på at skabe rammerne for et lykkeligt familieliv for 6 personer. Respekt. Er interessen nu vakt for yderligere information, videoer og billeder om dette rejsemål, så besøg hjemmesiden, hvor det også er muligt nemt at planlægge, kombinere og booke individuelle citybreaks og weekendophold. God fornøjelse. Et link til hjemmesiden vil være tilgængelig i beskrivelsen af denne podcastserie.